alle sammen og velkommen til den her video. I dag så skal jeg vise jer, hvordan man laver den her helt normale hollandske fletning. Det første du gør, det er, at du tager et stykke hår op på toppen af hovedet og deler det i 3. Så tager den del længst til venstre og krydser ind under midten, og den del til højre ind under midten. Og så gør du det samme igen, men nu skal du begynde at tilføje hår fra siderne. Og så bliver du egentlig bare ved. Når du så er ned til enden, så begynder du bare at flette en helt normal træfletning. Og så sætter du en elastik i. Det næste jeg så gør, det er at begynde at hive lidt ud i fletningen, for at den skal se lidt større og fyldigere ud. Og det er helt valgfrit, men det har jeg bare valgt at gøre. Det er det så det endelige resultat. Jeg håber rigtig meget, at I kunne lide videoen, og hvis I kunne lide den, må I meget gerne give den et like. Og så ses vi egentlig bare i min næste video. Hej hej!